stedet har inspireret utroligt meget til projektet. Og projektet er i og for sig stedsuafhængigt. Det kunne godt være et andet sted, men det giver utrolig meget mening, at det er på det her sted. Der sker noget, når publikum og kunstnere osv. tager den lille bitte rejse herud til. Så er der et eller andet, der falder fra. Der er nogle forsvarsværker, der er nogle mentale modeller, som på en eller anden måde flytter sig. Altså for det første så hilser man på hinanden, når man kommer herud, fordi det er ude på landet, og man begynder at snakke med hinanden. Og det er projektet også et eller andet sted et udtryk for. Vi vil rigtig gerne skabe et åbent fællesskab. Det vil sige, at man behøver ikke at kende koderne for, hvordan man går i teatret, for at føle sig velkommen. Teaterøen det er tre ting, kan man sige. Det er både et sted, det er en idé om en ny måde at organisere sig på i forhold til teater, i forhold til kunst, i forhold til samfund. Og det er en organisation, som er organisationen Foreningen Teaterøen, som kører stedet. Det er skabt for en 3-4 år siden, nærmest af en tilfældighed. Jeg selv er leder af et lille teater, der hedder Asterions Hus, og vi turnerer i Danmark og udland med forestillinger for børn og voksne. For 10 år siden så skulle vi have et sted at være, og vi dumpede af tilfældigheder herud på Refshaleøen, som var et rent Klondike på det her tidspunkt. Og der kom vi til et par værelser, hvor vi fandt ud af, at vi kunne vælte en væg og så lave et prøverum. Så vi med lange blikke efter en gammel gymnastiksal, som ligger lige herovre bagved. Og den fik vi fingrene i 2008. Og så i 2011-12, så var der en bygning i nærheden af det her prøverum, vi havde, som blev ledet. Og det var sådan set kun skønheden, der gjorde, at vi havde lyst til at få fingrene i det. Hvordan kunne vi det? Og så tænkte vi på, at vi kunne etablere et sted, som andre også kunne have gavn af, at lave et åbent kontorfællesskab og etablere nogle flere prøvesale, og på den måde skabe muligheder for andre og skabe en økonomi for, at det kunne løbe rundt. Vi har 3.000 kvadratmeter fordelt på alle mulige forskellige bygninger, rum, både ude og inde. Og her kan teatergrupper, kompagnier, operakompagnier osv., alle mulige kan producere deres ting, have det som udgangspunkt og turnere eller vise forestillinger her. Jamen, vi har rigtig meget lyst til sådan nogle pop-ups ting, og netop som jeg har snakket lidt om, at udvide grænserne for, hvad scenekunst er. Altså det kan også være en middag, hvor der så sker noget. Vi har også loppemarked, hvor der begynder at ske noget andet, end at det kun er lopper, man kommer til at kunne købe der. Man kan også få mulighed for at kommissionere et værk ved at møde kunstnerne. Udstillinger, koncerter, forestillinger, samtaler, møder, middage, alle mulige formater. Det er helt tydeligt at mærke, at vi er i opbygningsfasen. Altså forstået på den måde, at publikum skal lære os at kende, skal finde ud af, at vi findes. Tilgængeligheden herud til, altså den offentlige infrastruktur, må meget gerne følge med, sådan så adgangen hertil bliver nem, at man netop kan sejle hertil med en havnebus. Jeg har fundet en båd på Malta, jeg gerne vil købe, og transportere folk hertil. Ikke? Så er der stadigvæk en masse ting i røre i forhold til nogle af de kompagnier, vi allerede har arbejdet sammen med, men som ikke er helt på plads, men vi regner med at få både Palle Granhøj og Don Knu for Aarhus. Vi er omkring 15 ansatte i øjeblikket. Der er ingen af os, der er på fuldtid. Og vi har en kreds af fantastiske frivillige, som lægger et kæmpe arbejde.
Og især selvfølgelig i forhold til, når vi laver festivaler, når vi har offentlige visninger og sådan noget, så har vi mange frivillige, som kommer og hjælper. Det er fantastisk. Kom herud og oplev det.